Alle sammen, velkommen til den her første episode inde på den såkaldte server Ostecraft. Jeg ved godt, at... eller jeg ved det. Jeg ved ikke, om I ved det, men nu ved jeg det. Jeg har lavet en episode, hvor at jeg faktisk har filmet 3-4 episoder nu. Hvor den første episode, der tog mig Oste ned for at nakke, eller for at finde portalen til The End. I anden episode, der var vi i The End og nakkede Ender Dragon. Og i tredje episode, som jeg lige har filmet faktisk... ja, der prøvede jeg at skaffe mig lidt XP. Og de 3 episoder, dem, ja, de er så skrottet, fordi at min optagelse fuckede, så det var lidt irriterende. Og der er altså ikke noget for at skaffe mig. Jeg var på level 29, skulle til at have level 30, så jeg kunne få en charter med en dia-pickaxe, jeg kom. Ja, tror I så ikke, at jeg mig ikke kan fucking overleve? Jeg kom til så meget nedad, jeg var sådan direkte... shit, jeg fik en sms. Hvem skriver til mig på denne tid? Det må jeg sgu undskylde. Lol. Nå, men min inventory, den var så pæn lige før. Pisse altså. Og jeg har endda brugt den der bue op. Skal vi ikke lige lave en ny bue? Sådan her. Men jeg er sådan gravet nedad sådan der, ikke? Og så lige pludselig, der er så noget her. Kom der lava. Og så døde jeg. Jeg mistede ikke mine ting, men jeg døde. Og det sjove er, jeg havde et halvt liv tilbage. Og da jeg så lavede den her, så røg det liv. Det var pisse irriterende. Jeg spiller med lidt høje sounds. Nå, men velkommen til Ostecraft. Det er den første episode, jeg lægger ud herfra. Og det er nice nok. Jeg skal lige hjem til mit hus nu. Så ja. Yeah. Nå, men ja, det her det er Ostecraft, som er den server, som der er mange, der begynder at spille på. Det er Osteshus, det der. Jeg er faktisk low i frames lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, det er bare. Det er den server, vi spiller på. Mig, Oste, Patte, Thomas er vist også kommet herind. Og så nogle andre. Jeg ved det ikke. Men jeg bor... man kan ikke rigtig se mit hus heroverfra, så jeg bor lidt væk fra de andre. Jeg bor her. Oh shit. Det lyner. Kan man blive ramt af lyn i Minecraft? Er det villager zombie? Det er det fandme. Jeg skal lige bruge sådan en, for jeg skal lave potion of weakness, så jeg kan få... altså splash potion of weakness, så jeg kan få kastet den på ham, så jeg kan skaffe mig en masse villagers. Men det må jeg skulle få lavet bagefter. Kan vi ikke lige nakke ham? Der har ikke min pil på mig. Det mistede jeg, der er døde. For jeg døde lige på sådan en kant. Så fik ikke alt mit lort med. Men største del af den. Nå. Jeg bor herom. Mit hus er ikke engang taget sådan OK form endnu. Det begynder lidt at tage form, men ikke særlig meget. Så jeg skal lige... Når det bliver nat, så skal jeg lige... Det var så nat nu. Der står en endermand derovre og hygge sig. Sammen med en kræber. Over det. Det må gerne snart stoppe med at regne. Shit, nu kommer endermanden, fordi jeg kigger på ham. Skal vi slås, eller hvad? Slås, man lige fed bag. Fik man da OK godt XP af et. Jeg kigger på creeper, hvad sker der så? Den kommer ikke imod mig, vel? Nej. Fed hund. Det tør den ikke, mand. Fordi jeg er så fucking pro. Nå. Men jeg smider lige alt det her lort i. Så jeg ikke rigtig bruge noget af det. Lige nu. Skal vi sådan her lige putte over i den anden lille minikiste. Så kan jeg lige få lavet mig snart noget ordentligt noget. Nå. Men jeg skal også lave mig en farm. Så tror jeg bare laver en midlertidig en sådan hurtigt. Jeg har lidt dier og sådan noget. Jeg mistede min diamant pickaxe, så det er pisseirriterende. Jeg tager lige den her med over, så tager jeg noget lapis med over, og så tager jeg lige den her med over i min anvil, tror jeg. Hvorfor kan den er det hen? For jeg skal lige have lidt looting på mit sword. Men det kommer an på, hvor mange levels det kommer til at koste. 6 levels. Nej, ikke lige nu. Det bliver ikke i dag. Så det må jeg sgu gøre, når jeg får skaffet mig lidt mere level. Men jeg går over, så får jeg enchantet nogle af de der bøger der på level 1, og så skaffer jeg mig noget mere level. Så det... men ja, jeg ville gerne have haft lavet nogle flere episoder, da vi filmede The End. Men det der skete jo, det var at min kvalitet, den var røget helt i bund. Så det var, jeg tror det var 180p, eller hvad fanden det hedder, 240 eller hvad fanden det hedder. Den laveste i hvert fald. Så det var pænt irriterende. Så ja, fuck det. Men det er andre på Oste i hans grande hus. Kraft som står, ikke engang færdig nu. Men jeg bygger sådan lidt på samme måde, som jeg gjorde inde på Apex med Dorite og glas. Det er sådan den måde, jeg normalt bygger på.
min hus. Og der er, fordi så er der plads til maskiner, lidt ligesom man kan se Oste, der også, han har bare klemt alt muligt maskiner ind i. Det er hurtigt at komme til spawn ved at gå ind i enderportalen. Jeg ved ikke om Oste har et enchantment table. Men altså som det ser ud nu, så kan jeg jo bare gå til spawn for en enchante. Men jeg vil også gerne have et i mit hus. Jeg har alligevel så mange bøger, så kan jeg bruge dem til noget. Men også enchanted books, jo, det er også meget rart at have. Så bare lige op med noget. Efficiency 1. Den der kan jeg få smite 1 på. Det er på et sværd. Power, det er på en bue. Jeg skal lige tage den. Unbreaking, den kan jeg putte på min pickaxe. Sharpness kan jeg putte på min sværd. Okay, så skal jeg have mig noget mere level nu. Jeg kan ikke... Nej, jeg kan ikke gøre. Jeg kan have en chant blomst. Nej, kan man ikke. Nå, fedt nok, så fik vi også alligevel lidt bøger. Jeg skal have lavet mig en... hvad hedder det? Ender chest til alt det her shit. Sådan her. Men det er meget rart, at der er sådan et... hvad hedder det? En enchantment table. Så skal jeg bare løbe hele vejen tilbage med det, sådan set lige meget. Men yes, sir. Jeg ved ikke, tog jeg alle pilene nede i den der skeletfarm? Det gjorde jeg. Der er ikke nogen skeletfarm der ved, men der er nogen, der har bygget et hus lige ved siden af spawn. Og det er Patrick, han bor derovre. En fed hund. Skal vi ikke lige gå over og nakke noget, et eller andet fra en supersmelter? Eller bare høste hans farm, fuck, bare for prank ham for sygt. Nej, okay, det er ikke sygt. Der var nogen, der faktisk på et tidspunkt tog Patricks base. Jeg tror, det der hus derovre. Det var Oste og Oliver. De to, og så bare fyldte de det bare helt til rand med vand. Jeg så videoen, det var fucking sjovt. Fuck, det så griner med. Så er det, jeg ikke var der, men pisseirriterende. Nå, hvad er der herinde? Der er ikke noget, eller hvad? Hvorfor fanden er han så pisten hernede? Nå, det ligner bare, der var pistens. Det var det ikke. Okay, jeg har noget i en kiste, jeg kan få. Nej, der er sgu ikke noget. Jeg lige låne noget vand. Det kan jeg godt bruge, for jeg skal have en farm. Ja, Patrick. Jeg skaffer dig 2 spande. Så det er også bare det hjemme af. Men yes, jeg joined den her server. Jeg ved godt... Jeg kan ikke snakke det. Jeg ved godt, at jeg spillede på Homecraft og Apex før de 2 andre YouTube-server, men jeg spiller ikke Worldcraft dernede lige nu, så vi ikke komme ind på Homecraft. Og Apex, den er blevet lavet til en faction server, så den vil jeg ikke spille mere på. Og det er ikke noget hate til Hyldgaard og Justy og alle dem der inde på Apex overhovedet, fordi at det er pissflink mennesker. Gå ind og tjek dem ud. Der er link til Hyldgaard i beskrivelsen. Justy er så stoppet på YouTube, men ja, så jeg kan ikke lige linke i beskrivelsen til ham. Så altså, jeg bare sige, jeg vil ikke spille den mere, men der er ikke noget hate på de to, fordi det er fantastisk drenge, virkelig. Men det her hus her, det er, jeg synes det er pissefedt. Det er sådan et, det er sådan noget birkwood, halløj. Sådan det. Jeg har lidt lavere frames, når jeg er over ved Ostes base. Man kan bare mærke det sindssygt meget. Jeg er nede på 30, 31, 32, 34 frames. 28, 27... shit, mand. Jeg falder bare... Okay, nu går det op igen. Shit, jeg har ikke mere fucking foder. Okay, jeg låner lidt for Oste. Det siger han ikke noget til, vel? Jeg tager bare lige noget, for jeg ved, han har en supersmelter. Og den er deroppe. Det er faktisk godt lavet. Jeg skal lige finde ud af, hvordan han har lavet den. Så laver jeg en til. Der står en endermand. Jeg ved ikke, om de kan teleportere sig. Nå jo, for satan. De kan de jo godt. Jeg låner lige lidt, ikke? Jeg tager bare halvdelen, ikke? Sådan der. Det siger han ikke noget til. Lige sådan der. Så kan han lige få. Så har han mere kød end mig alligevel. Men det er sådan set meget, altså det er sådan, det ser faktisk pisse kompliceret ud det her. Sådan, jeg er nede på 6 frames. 5. Okay, og så rører man op i frames, når man bakker. Lol. Nå. Ej, det er også en bærbar, jeg spiller på, så der får jeg lidt low frames, når jeg går. Okay, nu går jeg op i frames nu. Jeg kører på 80, 90, 95. Okay, nu jeg gik i hvert fald op i frames, det er det vigtigste. Uden, altså når jeg ikke optager, så kører jeg med de der, hvad hedder det? Ja, okay, nu lidt op i frames, ikke? Ja, det går lidt op af nu. Nå, men når jeg ikke, hvad hedder det, optager, så har jeg cirka 300 frames. Så det trækker alligevel en del optag med det her program, jeg bruger. Okay, nu er jeg oppe på 98, 99. Det er fordi, jeg har fraps kørende op i hjørnet også, det trækker også lidt på spillet. Og grunden til at jeg ikke filmer med fraps, det er fordi det er lort. Så ved det. Så er det bare lige at gøre sådan her og få lige smækket nogle af de her bøger herinde.
Lige gør sådan her. Bum, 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 bum. Bum, sådan der. Og så... Hvad kan jeg ikke bruge? Jeg putter bare det her over i den anden, sådan der. Sådan der. Godt. Det vi så skal have gjort, det er, at vi skal have lavet Potion of Weakness snart. Så jeg skal lave mig nogle flasker. Jeg ved ikke rigtig, jeg kan ikke huske, hvordan man laver de der flasker der. Sådan der. Jeg overvejer lidt at begynde at skaffe mig lidt obsidian. Nå, vi skal lige hurtigt finde ud af, hvad vi kan putte på. Efficiency 1, det er virkelig lort. Det er lige før jeg overvejer at lige skaffe lidt flere levels, så laver jeg en jernpickaxe, sådan midlertidigt. Det gør jeg sgu skaffe mig lidt flere levels, så håber jeg kan få efficiency 2 eller 3 eller noget på bøgerne. Så jeg skal bare have enchanted bøger. Og jeg har lidt jern, men det er fordi jeg har minet. Og jeg fandt ikke særlig meget diamant. Bum, sådan der. Så kan vi også. Og jeg skal have lavet mig en Iron Golem farm, og det er det jeg skal bruge Potion of Weakness til villagers. Så det er nice. Nice og dice plus, som Thomas vi har sagt. Nå, jeg skal have lavet mig en lille mini-farm, sådan midlertidig. Måske kunne man have den heroppe. Det kunne faktisk være fedt nok at have. Kunne det ikke det? Jo, heroppe. Jeg har den her, sgu. Det lige her. Det er også godt udsigt. Er det ikke bare at gøre sådan her, og så 1, 2, 3, 4? Eller hvad? Og hvor meget er det nu? Er det ikke 4? 1, 2, 3, 4. Det er ikke. Vi laver bare den her. Vi laver den gode gammeldags farm. Og så dirt herud til. På den der. Sådan der. Skal jeg bare lige have noget dirt. Jeg ved ikke om jeg har noget. Men jeg skal gå ud og hente noget. Dirt. Jeg har 3 her. Men har jeg ikke mere end det der? Fuck, jeg har lidt dirt. Hvad sker? Der var lige 15 der. Jeg skal ikke bruge dark oak. Dirt. Jeg har sgu ikke noget. Pis. Nå, alle de bøger der, dem fik jeg jo som sagt nede i the end. Nede ved portalen. Jeg er den eneste, der ved, hvor biblioteket det ligger, fordi det var sådan inde bag en væg. Og Oste og mig, vi troede ikke, at der var noget bibliotek der. Fordi vi ikke kunne finde noget. Så, ja. Men jeg overvejer lidt at gå ned og bare lige loot lidt mere tempel. Dernede bare sådan off-cam, for at se om der er mere. Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg skal bruge det her. Bare lige for at se om der er, okay. En hel stack, det passer perfekt. Nu begynder det snart at blive nat, tror jeg. Solen er på vej ned, er det ikke det? Jo, det er den. Så jeg skal skynde mig lidt til den hurry, og jeg er den eneste herinde. Det er faktisk første gang, jeg er den eneste herinde, men jeg joinede godt nok også serveren i går, ikke? Men fuck det. Så skal vi lige have gjort sådan her, og sådan her, og så er det bare lige lave den her, ikke? Ej, okay, det vil måske være en god idé at sætte, dirt først. Sådan her, ikke? Så kan vi få lavet sådan en midlertidig wheat farm. Hvorfor har jeg stadig min efficiency 1 bog på mig? Jeg ved, Patrick han gjorde det, da han skulle have efficiency 2. Der enchantede han bare 2 efficiency 1 bøger, og så slog dem sammen. Og det virker jo sådan set fint nok, jo. Og det kommer til at tage længere tid med den her, fordi jeg havde efficiency på min anden pickaxe. Jeg havde efficiency 2 på den der gamle, jeg kom til at smide væk ned i, nether. Eller smide væk, tabte den i lava. I min panik kom jeg til at trykke Q. Så det var ret irriterende. 3, det ser godt nok ud. Men så er det bare, jeg ved, Oste han har givet mig lov til lige at låne hans, eller jeg ved ikke om han har givet mig lov. Jeg bestemmer, han har givet mig lov til at låne hans kofarm. Patte han har givet mig lov til at låne hans kofarm. Og sådan noget. Så jeg skal bare tage. Han siger også til mig, at jeg bare skulle tage mad over fra ham af, og det gør jeg. Jeg lånte lige lidt for Oste, men jeg kan godt give ham det tilbage. Jeg nakker bare noget for Patrick. Hvordan fuck er nu, man laver en infinite? Hvordan er det nu? Jeg skal bruge en spand mere, det er rigtigt. Er det ikke bare sådan her? Og så bare lige hoppe ned og hente noget. For jeg har en flod lige der. Der er en flod mellem mig og Ostes hus. Og så et bjerg. Det var også mega typisk, da jeg var på vej over for en enchant level 30, ikke? Og så sker der så det, at jeg hopper ned. Og så sådan stille og roligt hopper jeg ned. Og så dør jeg. Det var pænt nederen.
Jeg tænker faktisk at lave min dør her, altså døren ind til huset her, og så bare med noget pistons eller et eller andet. Lave den af noget, ikke noget sand, men af noget netherrack, det kan faktisk, eller noget af det der nether quartz, tror jeg nok. Ja, nether quartz block. Det kunne være sejt nok at lave. Og bum, sådan her. Forkert. Bum, bum, bum. Er det ikke sådan her? Sådan her. Jo, sådan her. Enten en vandkilde. Bum. Jeg ved ikke, om jeg kan sove endnu, vel? Det burde jeg ikke kunne. Ej. Only sleep at night. Sov! Bliv nu fucking nat. Det var sådan der. Nå, vi har allerede filmet et kvarter. Jeg tror lige, jeg laver den her. Det er fint nok, det her kvarter. Det kan jeg godt leve med. Så hvis man lige den her op, og så kan jeg lige lave mig en ho inden. Bare en jernho. Nå, der er lige noget med glas, der er smeltet, så det passer fint. Det skal jeg sætte i mit hus. Jeg har ikke engang vise mit hus, har jeg? Jo, det har jeg. Når man optager, så går tiden. Patrick kan godt få sin, spand igen. Men det bliver ikke lige nu. Det gider ikke til at give ham den. Hvad? Har jeg nogen pile på mig? Det har jeg ikke. Okay, så gør vi bare sådan her. Godt, og den der, den har jeg fra vores Blaze Farm nede i, Nether. Fordi de fandt en spawner, tror jeg. Og jeg mener også, der ligger en spider spawner under Ostes hus. Så jeg i hvert fald i Patricks video. Har jeg overhovedet seeds på mig? Nej, det har jeg ikke. Det henter jeg lige, og så stopper vi episoden, når jeg har fået plantet. Lol, okay, nu frøs min optagelse crashes, så tak fordi I så med, og ses vi næste gang. Peace!